I biblioteksverdenen har vi en stolt tradition for samarbejde, også på den internationale front. Vi har blandt andet IFLA, som er vores verdensorganisation, der holder sin kongres i Helsinki. Der er dansk deltagelse, og fra den kommende weekend og 5 dage frem vil du på db.dk kunne følge, hvad det er, vi foretager os deroppe. Vi tror på nytteværdien i internationalt samarbejde. Vi tror på, at vi kan have noget med hjem, og vi tror på, at det nytter for danskerne at være med til at påvirke den verdenspolitiske dagsorden igennem det her samarbejde. Så kig med.